Adria Coral Access S650 SL. Det er efter min mening et af de bedste køb, man kan gøre på et dansk marked. Det er en vogn, hvor man får den mest populære indretning, men får et moderne design. Der er value for money, den kan bruges hele året, og så er der rigtig godt med udstyr. Den her, den er 7,30 m lang. Den er bygget standard på en Citroën Jumper med en 140 hestes motor, men kan også opgraderes til en Fiat, hvis man fx ønsker automatgear. Den er opbygget i Adrias velkendte kvalitet, og det vil sige, at siderne, tag, bund, bagende, det hele, det er glasfiber. Så her der skal man altså ikke gå og bekymre sig om at få små prikbuler. Det er jo meget, meget solidt, lige snart det er glasfiber. Så det er bestemt også havlsikkert, for den sags skyld. Nogle af de ting, Adria de har puttet i standard, det er, at man har blandt andet lavet her, hvor man har et 230 volts udtag, man har 12 volts stik, og også, hvis man så bruger satellit, så kan det også sættes til. Men det er sådan en lille detalje, de har formået at få med. Så har vi selvfølgelig toiletaftømning herinde, og så har vi den rigtig store garage. Herinde der er der altså plads til at cykle, fordi den har en rigtig fin frihøjde. Der er selvfølgelig også ting, som man har lys herude, og der vi også lettere kan bruge den. Derudover så har man lavet det her hyldearrangement, så man har god mulighed for at holde styr på alle smådelene også. Og så en lille væsentlig ting, det er, at herinde der har vi plads til stole, så de også har et fikseret sted at stå. Og så er der selvfølgelig suringsbeslag i begge sider, som har mulighed for at fastgøre sin opbevaring heromme. Når man tager designet, jamen, så er det jo meget, meget moderne, og også meget, meget flot med den her lidt buede bagende, der er. Og så selvfølgelig de meget moderne lygter, som lige så godt kunne have siddet på en moderne bil. Lige for at vende tilbage til garagen, så er det selvfølgelig standard med de her to store lure i begge sider, så man har mulighed for at få sin oppakning ind og ud fra begge sider af. Sidegruppen her, den er meget, meget velfungerende. Det er selvfølgelig lavet sådan, at man har de to forstole, og så er der faktisk 5 selepladser alt i alt. Det vil sige, at man har 2 selepladser herover, og så er der også en godkendt seleplads over på sædet her. Og det fungerer så ved, at der sidder en ramme om bag, man sætter ned den her vej, og så sidder man i princippet bagudvendt. Der er selvfølgelig også en nakkestøtte til, så det er også sikkert. Her der har man jo virkelig formået fra Adrias side af at designe noget, der er utrolig pænt at kigge på. Man har lavet de her store panorama, både her hen i over sidegruppen, og så har man også lavet det i fronten. Det er fronten her, det har man så valgt og egentlig at lukke af, så man ikke kan åbne det op, og det er altså for ikke at give unødig støj under kørselen. Men den store heroppe, den kan selvfølgelig åbnes. Og der er mulighed for at lukke af, og selvfølgelig også myggenet op i den her. Men det her, det er noget af det, Adria bare er rigtig, rigtig dygtige til. De vælger ikke bare standardløsninger, de går ud og får udviklet noget, der bare passer til vognen. Der er også gjort rigtig meget ud af lyssætningen i vognen. Man har både lys heroppe, der er lys nedenunder, så man også har lys ned mod bordet. Der er de her små lamper. Og så er der også overskæbne. Og det er lavet sådan, at stort set alt lys herinde, det er dæmpbar. Specielt alt det her LED. Så det kan man altså sænke ned, så det ikke bliver så voldsomt, når man sidder herinde om aftenen. En ting, der er meget væsentlig, man også har gjort i den her, det er, at man har placeret fyret hernede under sidegruppen. Og så har man udført den med dobbeltbund. Og det gør altså, at det her er en vogn, man kan bruge helt ordentligt. Man har selvfølgelig stadig førerhuset, som ikke er isoleret, og det er det jo ikke på en delingsgrad. Men varmen, der har man faktisk gjort det sådan, at der sidder luftkanaler ned her i begge sider. Og så er der også den rest hernede, som gør, at man får altså varme fornemmelsen, når man sidder her i førerhuset. Og det gør altså en meget, meget stor forskel. Og i dobbeltbunden, der har man også trukket varmen ned, så det opvarmer hulrummet. Og det gør altså, at gulvet det føles aldrig koldt at gå på. En lille teknisk detalje, man også har lavet. Det er, at man har hernede, der har man bygget friskvandstanken ned. Og det har man simpelthen valgt for at give en bedre vægtfordeling. Og så må man også sige, så er den jo af vejen og ikke optager plads herinde.
Det er selvfølgelig påfyldning udefra, men der er mulighed for at komme ned og servicere den her og lige stande lugte af herinde. Hvis vi tager køkkenet her, så har man faktisk formået at få det udnyttet lidt anderledes, end man er vant til. Vi har valgt at lave de her tre gasblus inderst, som jo gør, at man får noget arbejdsplads her foran. Og det er jo altså det, man savner i rigtig, rigtig mange borgere. Men det har et der formået at løse. Så det her, det er altså noget, der fungerer i praksis. Og så er det selvfølgelig lavet med skuffer. Stort set hele vejen ned, så man har et ordentligt overblik over, hvad det er, man har i. Og man kan sige, at det er også lavet i en kraftig kvalitet. Det er ikke noget, der står og dingler, og det kan tåle noget, det her. Det er også noget, der i hvert fald er vigtigt i funktionen, kan man sige. Noget af det, Adria også kommer standard med, det er blandt andet, at der sidder en M-hæt heroppe. Så der har man altså også mulighed for under madlavning lige at tænde for udsugning, så man undgår at få mados herinde. På den modsatte side herovre, der er et køleskab, og det er jo med indbyggede fryser, og ellers ja, selvfølgelig med automatik og kører på gas og 230 volt osv. Og derudover også et lille opbevaringsskab her øverst. Hvis vi hopper herom i sengeafdelingen, så er det her jo med enkelte senge. Det er lavet sådan, at man kan trække pladen ud her, lægge en høn i, så man faktisk får en stor dobbeltseng, hvis man ønsker det. Men noget af det, Adria også kommer standard med, det er, at de har altså det her lamel bund, som kan trækkes op, så man har en manuel elevation i det. Og det er jo heller ikke noget, man ser ret ofte i den her type biler. Der sidder de her spots op ved hovedgæret her, og der sidder også en USB-lader, og det er altså lavet meget smart, fordi de er lavet sådan, at man bare kan tage dem af og så flytte dem. Den her skinne, den sidder der også om i sidegruppen, så der har man altså mulighed for at flytte rundt på det her alt efter, eller tilkøbe flere, hvis man har behov for det. Der er mulighed for at flytte rundt på det hele. Og selvfølgelig lavet med god skabsplads heroppe over. Lidt opbevaringshylde på hver side af sengene. Og så med masser af plads her ind i siderne. Og her der har Ada også fundet en løsning, som egentlig ofte er et problem. Det er det her med at få en stor nok åbning, samtidig med at man har faste trapper. Der har man gjort det på den her måde, at den her den kan bare skydes ind, så man får et stort rum og en stor adgang. På den anden side herover, der har vi lige stand lidt større rum, men også med rigtig fin opbevaring. Og så har man selvfølgelig også udnyttet trappetrinene her. Og der er faktisk rigtig meget plads, når man lige får åbnet op. Fordi man har et lille rum her, men så er det næste hernede, som også kan tilgås udefra. Der er selvfølgelig også lavet et rigtig stort badeværelsesområde. Og det er lavet, så det er to dele, så man har både toilet og bad på den hver sin side. Toilettet herinde, jamen det er jo egentlig meget klassisk, men faktisk en fin størrelse, hvor man trods alt kan sidde herinde, selvom at døren er lukket. Men ellers lavet med fin opbevaringsplads ind i skabet her. Og så lige sådan hernede under. Der er også lavet, så man har en fin opbevaringsplads. Hvis man kigger over på den anden side, jamen så har vi brugskabinen. Og noget af det, der faktisk er meget specielt i den her, og nok en af de eneste vogne, det er frihøjden, der er herinde. Fordi her, der kan man faktisk stå også som en høj person. Det kan tit knive, men her, der har man altså formået at få lavet en fin frihøjde. Og der er fin plads også til at kan stå og bruse og så videre herinde. Og jo lavet, så man bare lukker af på den måde. Og så er det lukket af, som man tak skal bruge. Og den er også standard med, at man har en boldestang herinde. Og det gør, at hvis ikke man bruger sit brugsbad ret ofte, så kan man bruge det som opvarmning. Men specielt også, hvis man nu kører i ydersæsonen, og man har nogle våde jakker, så kan man hænge dem herind. Fordi der er faktisk også varme i rummet her, så man kan få det tørret ind. Nu har I set, hvad der efter min mening er et af de bedste køb, man gør. Den her, den har vores Auscamp All In pakke, og det vil sige, at den kommer standard med markise, den kommer standard med solcelle, der er multimedieanlæg med backkamera og CarPlay, det er en 140 hestes, og derudover, jamen, så er der en masse ting, som vi har valgt at udstyre den med fra fabrikken af os, som vi har gjort standard.
Så her der får man altså en køreklar autoscamper, uden at man behøver at skal ud og gøre en masse tilkøb. Selvfølgelig kan man altid opgradere, hvis man gerne vil lidt mere. Vognen her den kan ses hos Autocamp og ellers på autocamp.dk.